ugennemspillet angreb. For det er jo mange gange det, der sker mod et bakkenhold, når de er så aggressive. Og lige nok der kan man godt være bange for, at de lidt mangler styren af kontrollen, som vi plejer at få igennem Spencer Ross. God aflevering ind. Miskovic, 2 point, high-low spil gennem Chris Christoffersen. Og så ser vi altså, hvordan Nutter og Miskovic og Jacobsen her højt op. 3 mande over Darnell Kirkwood. Og så er det rigtigt set. Kirkwood sætter lige højre foden ud på de sorte optrukne linjer. Og det giver altså Bakken Bears bolden og første turnover til HIC. Her har vi den. Og rent faktisk venstrefoden, han havde ud. Jacobsen tilbage til Clark. Nutter, han har ramt en lang toer. Og så kommer Karen Clark ind med en stærk rebound. Hiver den ud af hænderne på Milan Kolobrat. Der ser vi her, hvordan at Bakken sætter nogle spil op til Nutter med at få nogle screeninger og skal skyde. Jeg snakkede lidt med coachingstaffen fra Bakken Bears inden kampen, og de sagde, at de vil prøve på at lave nogle systemer til de 2 amerikanere, og ikke bare lade dem komme ind i det normale system. Her har vi om H.C. Schur for første gang virkelig angreb. Landsholdsspilleren. Han bliver tippet over til Kolobrat. Scorer sin 4. point. Men nu har vi snakket meget om, at de mangler spillere. Lad os lige se. Karen Clark, velkommen til Horsens. Og så kan H.C. Schur altså lige se tilbage på den her i aften, når han ligger svedig på hovedpuden. Det ligner mere et mareridt end en varm drøm. Lindberg. Og det bliver 6 sekunder på skuduret. Karen Clark, lad os lige se den igen. Og så trækker han den altså tilbage. Værsgo. H.C. Schur, han kan nok klog i at lige at bakke stille og roligt ud af billedet. Ja, det var nok meget god beslutning. Og så står fansen altså op i gult. Stolte er de i de gule uniformer. Støtter holdet bag bænken. Og så har de fået thumbs up. Klar til at sætte spillet i gang igen. Bag mod Kirkwood. Lang toer. H.C. Schur får den løbet ned og kæmper sig ud i tilskuerne. Kirkwood kommer rundt og scorer 2 point. Godt kæmpet af Schur, men også godt kommet ind af Daniel Kirkwood. Ja, det er interessant det her. Horsens starter i en 1-3-1. Trekvartbanepres kan man kalde det, hvor vi prøver at trappe ind over halvbanen. Jacobsen, 3 point. Høje procenter, må man se her fra start. Det er så ikke noget, som Bakken åbenbart har nogle problemer med. Jeg ved ikke, om de er forberedt på det eller hvad, men de har i hvert fald fået 2 scoringer. Og jeg nævnte det. Han kan skyde udefra. Her får vi den første scoring fra H.C. Schur. Og så skal vi have en timeout til Bakken Bears. Jeg synes rent faktisk, at HIC er sluppet godt fra start med deres helbanepres. Jeg tror rent faktisk, de overraskede Bakken lidt. Ja, det tror jeg også. Man sige, de holder jo også selv en forholdsvis høj scoringsprocent. Og så synes jeg egentlig, at de er definitivt meget interessant at se, at de forsøger med deres trekvart eller halvbanes rundpres, eller hvad det udvikler sig til. Lad os hoppe ned og høre Mathias Steder og Bakken Bears. One more chance here. Offensively, we can move the ball against that 14. We're perfect. We're okay offensively. Get a hold of the ball. Don't lose it. Come on. What's up that bitch, man? Hey, we need the rebound and then we go. Everybody, okay? Kom vi lidt sent ind i timeout, men det virker som om, at det var mere en pep-talk end noget andet fra Mathias Sted her. Ja, det er jo svært sådan. Jeg synes lige kun lige, man hørte en tredjedel af, hvad der blev sagt. Det er svært at udtale sig lige nøjagtigt om det. Han virker noget sur i hvert fald. Jeg ved ikke om det. De har måske snakket noget inden kampen omkring forsvarsintensitet fra starten af kampen, og det må man sige, at med de lette scoringer, som Horsens IC har startet med, så er det ikke vanlige Bakken Bears karakter at starte kampen på den her måde her. Ingen udskiftninger endnu i Bakken Bears. De får 1 chance mere. Det hørte vi i hvert fald fra Mathias Sted. Karen Clark, der altså har leveret kampens højdepunkt indtil videre, og måske kampens højdepunkt allerede med det her skrald. Det så altså lidt mere imponerende ud fra den her vinkel. Trækker han altså tilbage, og så er det altså The Hammer fra Karen Clark. HIC i zoneforsvar. Jonas Larsen på toppen. Chris Christoffersen tilbage til Clark, og det bliver 3 point.
Ingenting. God rebound af Ivan Miskovic. Og det er altså det store problem i sådan en zone her. Men så lykkes de forsøger at drible sig ud af det, og Jonas mister overblik over, hvad der kommer bagfra. Og det er jo lige præcis, hvad Bakken gerne vil frem til her. De har ellers spillet, jeg synes faktisk, ganske udmærket ud af det. Og misser så det, der sker bagved dem. Det bliver tippet. Daniel Kirkwood får hånden på, og så ser vi altså straks Kirkwood snakker med Jonas Larsen om, at vi ikke skal drible, og vi gennem midten af zonen. Jacobsen smider den væk. Godt forsvar. Jonas Larsen er sur. Og så er Lindberg afsted. Og han dunker. Sådan. Christian Lindberg tilbage i gult. Og sikke en fornøjelse. Sidst han spillede i den danske liga, der var det altså for Svendborg Rabbits. Hoppe, det har han altid kunnet, og det kan han absolut stadig. Miskovic videre. Jacobsen, han har ramt en. Og her rammer han nummer 2. Og her ser vi lige præcis, hvordan Bakkens zoneforsvar, det skal presse eller brydes. Kolovrat, endnu en angrebsrebound og 2 point ind over Chris Christoffersen. Også en god start fra Milan Kolovrat. Ja, Milan Kolovrat er en god inside-spiller, som dog altid går meget til venstre. Det bør Brandenbergs være klar over, og her scorer han nemt med venstrehånden. De bør nok også være klar over, at han skal dækkes op bag 3-pointslinjen. Her har vi et tredje træer til Andreas Jacobsen. Det er ikke for sjov, vi har valgt ham som profil i dag. Lind Høen finder også korn. Jeg synes altid, de stepper op, når de profiler. Er det bare mig, eller hvad? Det er godt. Han laver skridt. Første udskiftning i kampen. Jens Jensen ryger på banen. Jamar Notter går ud, og han er ikke tilfreds. Han vil ikke engang klappe Jens Jensen i hånden. Han ser altså ikke tilfreds ud her. Spørgsmålet er, hvor de tilfredse de er med ham.